Jeg har valgt dagtilbud. Det var meget det her med, at jeg gerne ville være med til at hjælpe de børn, som måske har det svært. Den her retning, den fokuserer meget på, at vi skal opfylde alle de basisbehov, alle børnene har, fra vuggestue og til børnehave. Og så handler det om, at vi er med til at, for eksempel at finde de børn, der ikke får opfyldt de behov, måske hjemmefra, men er med til at vise både forældre og børn på rette vej. Jeg var i en vuggestue. Jeg tror, jeg havde været der i 2 uger. Der kommer der en mor hen, og hendes datter er 1½ år. Og hun begynder at spørge mig ind til, hvad gør du? Hvad gør du? Hvad gør jeg? Hvad skal jeg gøre som mor? Og der tænkte jeg, okay, det her det er jeg god til. På 2 uger har forældrene fået en tillid, så de tør at stole på mig med deres et og alt. Det kræver helt sikkert, at man er motiveret. Det tror jeg, det er det, der beskriver pædagoger allermest. De er motiveret for deres arbejde. Det, at ingen dage er ens, det gør også, at man bliver ved med at blive, være i motivationen. Vi gør ikke det samme i dag, som vi gjorde i går. Så på den måde, så kommer der kommer nye ting hver dag, og alle konflikter er ikke ens. Hvis man har en konflikt den ene dag, så er det som regel nogle andre, der er den næste dag. Og børnene, de skal håndteres på forskellige måder, så jeg synes absolut aldrig nogensinde, jeg har haft 2 ens dage det sidste halve år. Det er spændende. Altså, de ting, vi lærer, det er noget, jeg kan se, vi skal bruge til noget. Og det har jeg faktisk lidt manglet sådan, igennem det meste af mine uddannelser, jeg har taget før. Det var det der med meningen bag det. Det er produktivt, det jeg kan bruge. Så det er derfor, at jeg synes, det er en mega god uddannelse. Altså især pædagoguddannelsen synes jeg er vigtig, fordi mange de har det sådan, du passer børn, men vi gør så meget mere, fordi vi skal være med til at udvikle børnene. Det er der ikke noget, at vi bare sidder og synger sange med dem, hvis der ikke er noget grundlag for, hvorfor vi gør det. Så mange af alle de ting, vi laver i hverdagen, det er noget, der skal planlægges, og det er noget, der skal være pædagogisk baggrund bag. Så det synes jeg helt sikkert er vigtigt, at vi får en uddannelse til at kunne gøre det.